Hej så alle sammen og velkommen, og i dag der spiller vi inde på Isarian and Harry. Hej. Vi prøver at få en record i skabet, de andre de bare er blevet sådan like fucking dårlige. Og det jeg synes der er nederen på den her server, ja det starter jeg altid med at sige, det er som jeg synes der er nederen, det er på grund af at jeg gerne vil ud med det. I stedet for at jeg skal råbe det til min mor. Ja. Bare sådan en kommentar på noget der er ikke sjovt. Var det ikke sjovt? Nej. Ja, så begynder alle at grine. Ja. Ja. Sådan der. Okay. Nå jo, jeg kan ikke miste liv nu. Går man op på deres guldræk, og så er der bare ikke en skid. Øj! Fuck, det var ærgerligt det der. Der får nogle gode ting i den her quiche, jeg leder efter. Jeg er fuld hjernemor, hvis jeg får den her kiste. Shit. Ja. Fuld hjernemor og diaøkse. Shit. Det skal bare lige op i beskyttelse her. Så jeg har lige fået de bedste ting. Shit. Ej, jeg har ikke noget mad. Det er det værste. Okay, efter mig, tror jeg. Jeg har en hjelm til dig. Hvad? Jeg har en hjelm til dig. Jeg er lige ved at dræbe en med hjelm. Eller, nu skal jeg til at dræbe ham, ikke? Kom nu, din faggot. Ej, nu har jeg ikke noget mad ind. Hvad? Jeg er fucking bange, hvis jeg dør i den her... Hvis jeg dør i den her record. Shit. Det skal bare ikke ske igen. Jo. Okay. Rolig, Mathias. Rolig. Vi skal lige være fair nok, ikke? Vi skal lige være fair. Ja. Hvad slår du med? Når du har en hjelm. Ja, hvad slår du med? Et diamondsværd. Okay, det er snyd. Har du et jernsværd? Det er nogenlunde det samme. Ja, det er faktisk det samme. Har du jernsværd på dig? Jeg har lige givet dem. Nej, men du skal have det. Nå, så giv mig lige nogen. Jamen, de er jo derinde. Så der ikke gider at min inventory er fyldt med dine faggot sværd. Nå, men er du klar? Skal vi bruge bue, eller skal vi ikke bruge bue? Det må du selv bestemme. Jeg har lige smidt min bue væk. Det er løgn. Det var dumt, den. Nå, men... Er du klar? Okay, nej, vent, jeg skal lige... Sådan der. Okay. 3, 2, 1, nu! Shit. Damn! Men ja, folkens. Det var så alt for i dag. Og det fedeste var jo, at we win! Mathias vandt. Vi vandt. Ja, vi vandt på noget, ikke? Hvis jeg ikke laggede så meget på grund af mit lorte FPS, så havde jeg også vundet over ham. Er det ikke rigtigt, Mathias? Han siger ikke klart nej. Han siger ikke klart nej. Siger du jo? Det er godt, den. Den har alt for meget sindstilhed. I hvert fald, vi ses næste omgang af SwitchGaming.dk. Så ja, nej, kig på mig ind. Du skal kigge op mod der, hvor jeg filmer. Det er godt. Vi ses YouTube. Og ja. Bye bye.